gartner fra bagsvær. Hvis arm er så stærk som et tagspær, steg op i kareten med pigen og råbte nu stans om i krigen. Så tømte de sække og poser og dryssede liljer og roser og frø af utallige arter imellem de stridende parter. Og før militæret kunne skyde med kugler og redsomme lyde, skød Bellis violer og brumbær i vejret i stedet for bomber. Og en general, der var væltet, stak blå anemoner i bæltet og droppede